Sidste digt fra Mangfoldighed 1945 af Ole Sarvig. Følte du stuen dirre som en metalstreng i sommerdagens fluestilhed? Så du, hvordan sekundviserens lille næb pegede rundt og rundt i den lyse eftermiddag? Du, som kom af tidens skår, af alt, som havde samlet sig i håbe. Du moderløse, som strejfer om i den klare dag efter din moders mørke. Du, som ingen kvinde gav navn, som mulden ikke diede. Du kim, som voksede her, du visnende vækst. Du, som så lidt kan tænke dig at være et tårn, en mand i gamle guders egne. Nu duer sporvognene fjernt, kanter din drøm med blanke spor. Der blev du selv gråd, selv regn, men alle planter var tørre og manglede jord. Savnede regn bag de støvede ruder. Der var al din smerte blot isnende blæst over disse vinterens glemte knolde. Kommer du ud af din sten, lukker du dig efter dit blinde hus uden vinduer og døre? Går du en morgen bort over stenenes tårer, ad skjulte veje ud, som du gik ind ad skjulte veje? Denne tids sandede strækninger inden havet. Vognene er kørt fast. Alle de høje huse venter på ebbe. Floden har taget de badende. Åh, modermørke, i skovene skumrende dyb. Åh, kærlighedsland. Åh, havenes brusende kroner og skibenes fugle, som bygger deri. I længsler, i sporløse veje, som atter forsvandt, i vældige kældre, i dybder bag dagens lys. Sov i mund, da vinteren kom over jer. Sov i ind i dødens strålende snefog, i lysets diamanter, i sandets glitrende sole. Er billedet allerede blevet utydeligt? Ser du dine øjnes dag lægge et slør over tingene, plette dem med olie? Fanger tågerne og natten dig ind? Sidder du så nær din egen klode og stirrer som på en fremmed planet, hvis skygger og lys du ikke kan tyde? Er det helvede, som er begyndt? Er vi kommet for sent? Er det helvedes grundvold, vi ved at bygge? Er det helvedes grønne bøge, disse høje skrænter ved havet? Er dette, hvad der bor bag vores sansers vægge? Kender du den hemmelige lov, som breder årets ringe? Tænkte du, at det var for kærlighedens skyld, for at lære at elske, for at leve og vokse i dale, for en gang at snige sammen til et skib, en ø, et vældigt træ? Åh, dine øjne blinder dig. Ser du solenes høje træ over vore hoveder? Kender du årenes hemmelige rod? Ved du, hvem disse er, disse navnløse planter ved tidens blæsende strand? Kom du forbi forfaldets by og så livets og vækstens floder bruse forbi? Bryde som rødder frem af jorden, vældige og mærkelige som græssets turbiner
og skovenes grønne haller. Var alting pludselig i gang? Var alt det længe ventede begyndt at ske? Eller sov vi blot et øjeblik? Krigen blev til tåger, så skyggers krig, uvirkelighedens spind, som fangede os ind og brændte os op. Men det var som nattens lodne hæres flyvepladser pludselig blev afdækket. Som om tankerne stod opdæmmet et sted bag vældige sluser, og når som helst kunne bryde ind over os. Som et forår var truende nær, og vi frygtede det, for vi var ikke forberedte, og det var os fremmed.